Corinthians-spillet. Et spil, der bruges på børne- og ungdomshold i verdens største futsalklub, Corinthians, i Brasilien. Spillet træner samarbejde, koordination og spillerintelligens. Stil to hold med fem spillere op mod hinanden. Der spilles almindelig kamp, men hvert hold har desuden også en bold i hænderne. Spilleren, der har bolden i hånden, må godt løbe med i spillet, men må ikke røre spilbolden. Hvis spilleren vil erobre spilbolden eller modtage den, så skal han eller hun aflevere håndbolden videre til en medspiller. Udvid øvelsen med, at hvert hold har to eller tre bolde i hænderne. Spillet kræver et godt overblik og godt samarbejde blandt spillerne for at få flow i spillet. Jo flere gange man træner øvelsen, desto bedre bliver spillet og dermed også samarbejdet blandt spillerne. God holdsamarbejdsøvelse træner kommunikation blandt spillerne, træner koordination, er et sjovt spil, aktiverer spillernes hjerne såvel som fødder.